Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som handler om Søren Pind. Ved du, hvem Søren Pind er? Det er vores justitsminister. Og nu er det august 2016. Jeg ved ikke, hvor lang tid han har været justitsminister, eller hvor lang tid det bliver ved. Efter ham, så kommer der en anden en. Han er sikkert ikke klogere, end Søren Pind er. Og Søren Pind, han er desværre ikke særlig klog. Nu den anden dag i avisen, der så jeg, at han havde udtalt til Berlingske Tidende, at jeg er glad for, at et klart flertal i Danmark mener, vi ikke er i krig med islam. En sådan krig ville ingen vindere få, moralsk faktisk, men den ville danne baggrund for en konflikt, der vil vare i århundreder. Vi kan derimod vinde krigen mod ekstremisme ved vestligt sammenhold og alliancer. Vi skal værne mere om vores internationale samarbejde, end vi hidtil har gjort. Jamen, kære Søren Pind, hvad er årsagen til, at ekstremismen, den islamiske ekstremisme, eksisterer? Det er fordi det vestlige samarbejde, som du priser så højt her, har ødelagt, bombet og terroriseret lande, hvor folk er tvunget til at flygte fra. De flygter fra Afghanistan, som amerikanerne har ødelagt, som stadigvæk i dag ikke har en legitim regering, men en regering, der er betalt af amerikanerne, som repræsenterer amerikanerne, som absolut ikke repræsenterer det afghanske folk, og som derfor ingen reel autoritet eller indflydelse har i Afghanistan, bortset fra, at de kan rende rundt og skyde alle de mennesker, som amerikanerne ikke bryder sig om, med de amerikanske våben, de har fået, med den amerikanske træning, de har fået, og ved hjælp af de amerikanske efterretningsoplysninger, som de får stillet til rådighed, før de skal ud og slå ihjel. Derfor er der terrorister eller almindelige mennesker, der flygter fra Afghanistan. Og terrorister, det er jo ganske almindelige mennesker, der bliver radikaliseret, der bliver så desperate over, at de ikke kan leve et normalt liv i deres hjemland, at de siger, at jeg kan lige godt dø. Og som terrorist er man indstillet på at dø. Det er derfor, der er noget, der hedder selvmordsaktioner. Og de fleste de terroraktioner, der er lavet i de sidste mange år, har jo været selvmordsaktioner. Det er ikke sådan, at der er en lille gruppe mennesker et eller andet sted, der er terrorister. Nej, der er jo sikkert 1,5 milliard muslimer i verden i dag. Og af dem, der lever et meget ubekendt antal millioner, lad os gætte på, at det er 30 millioner af de her muslimer, de lever i den vestlige verden. Alle de her mennesker er potentielle terrorister, ikke fordi de personligt har noget ondt i sinde, overhovedet ikke, men fordi de af naturlige årsager har relationer til de lande og den del af verden, som USA og NATO, også med Danmarks hjælp og dermed med Søren Pinds hjælp og med danske skatteydere som finansiel hjælp, ødelægger. Afghanistan er ødelagt. Hvad der sket med Irak? Det er også ødelagt. Der fører de krig. Jeg ved ikke, hvor mange islamiske fraktioner, der kæmper mod hinanden. Under Saddam Hussein var der fred og ro i Irak, men ham slog man jo ihjel. Hvad med Libyen, som er et af de største centre for terrorisme i dag, hvor millioner flygter fra? Der var fred og ro under Gaddafi, men Søren Pind, han var jo tilhænger af den bombekampagne, som amerikanerne og deres venner i Danmark og i det danske folketing satte i gang nede i Libyen, hvormed man ødelagde hele statslige strukturen og omdannede Libyen fra at være et organiseret samfund til at være et anarki. Jeg ved ikke, at Søren Pind, han er liberalist. Liberalist, det er vel sådan et andet ord for anarkist, det er det ikke. Jeg ved godt, at det anarki, det vil de helst ikke have indført i Danmark. Det er de trods alt for kloge til. Men de vil meget gerne have det indført i andre lande. Specielt lande, som ikke fører en politik, der harmonerer med USA's idéer og Hollywoods syn på verden. Så derfor skal de ødelægges, de lande. Libyen var blevet ødelagt, og det støttede Søren Pind. Søren Pind, han siger, at vi skal holde os til vores alliancer.
Ja, okay, der er et internationalt samarbejde. Jamen, det er da helt rigtigt. Og det samarbejde foregår i høj grad gennem Forenede Nationer, som er den institution, repræsenterer alle verdens lande. NATO repræsenterer ikke alle verdens lande. NATO repræsenterer en minoritet. Det er sådan set bare USA's udenrigspolitiske værktøj. Samtlige borgere i NATO fylder ikke lige så meget, har ikke lige så stort antal som borgerne i Kina alene. Hvis du tager Kina, Indien, Rusland, de såkaldte BRICS-lande, så er der cirka dobbelt så mange borgere der, som end der er i samtlige NATO-lande tilsammen. Så skal vi lave en demokratisk afgørelse, så er det Søren Pind og hans venner, der må trække sig, for de er mindretal. Men det Søren Pind reelt går ind for, det er jo de stærkes ret. Det er dem, der har bomberne, der skal bestemme. Søren Pind, kender du udtrykket Full Spectrum Dominance? Du kan engelsk, det ved jeg godt. Du ved sikkert godt, hvad det betyder, ikke? Det er den amerikanske udenrigspolitiske doktrin, der betyder, at man skal styre og kontrollere overalt i verden. Det er det højeste mål. Full Spectrum Dominance. Full Spectrum Dominance. Tror du, det er moralsk? Er det i henhold til folkeretten? Hvor mange amerikanske krigsforbrydere, George Bush, Obama, er blevet sat for krigsforbrydertribunalet i Haag? Nej, der er vist ikke en eneste. Hvad med din gamle formand, Anders Fogh Rasmussen, løgner og krigsforbryder, den ansvarlige for, at Danmark involverer sig i ulovlige invasion- og bombekampagne mod Irak? Er Anders Fogh Rasmussen kommet for en militærdomstol eller for krigsforbryderdomstolen i A? Nej, det er han vist ikke. Så det er altså ikke folkeret, det som Venstre, dit parti, dit moralsk rådne og korrupte parti går ind for. Og som medlem af det her parti, der ved jeg godt, du tjener masser af penge. Du får sikkert rigtig meget ud af det på det personlige plan. Og politisk prostitution, det kender vi jo alt til i Danmark. Jeg forstår din situation. Nogen skal stå ude på gaden og sælge deres krop. Andre skal sidde inde i Folketinget og sælge deres meninger. Efter min mening er dem, der står ude på gaden, er en højere moralsk kaliber, end du er. Pind, du har en dobbelt moral. Du kræver orden for andre, men du er med til at påføre ødelæggelse, død og uorden for andre gennem det, som du går ind for, nemlig medlemskabet af NATO og den amerikanske udenrigspolitik, som ødelægger de her lande. For tiden er det værste sted i verden, det er Syrien. Hvem finansierer og bevæbner terroristerne i Syrien? Det gør dine venner i USA. Danske skatteyderpenge er også med til det. Der er jo danske jægerfly dernede, som hjælper det amerikanske militær, de militære instruktører og specialtropper, som amerikanerne har dernede. Ja, så siger du, du gerne stoppe terrorismen. Jamen, det vil vi alle sammen. Den måde, du gerne vil stoppe terrorismen på, det er ved, at vi skal holde mere sammen i NATO. Jamen, NATO er ved at skabe endnu mere terrorisme. Det har lykkedes for dem nu at ødelægge Afghanistan, Irak, Libyen, og de er pt. I færd med at ødelægge Syrien, som er det værste sted på jordens overflade i dag. Fordi de terrorister, der ødelægger Syrien, det er jo nogen, der bliver finansieret fra USA, og indirekte også af danske skatteyderpenge. Det er altså noget, som du er medansvarlig for, rent politisk. Jeg kan ikke sige andet, Søren Pind, end at din dobbeltmoral er helt fantastisk. Politisk prostitution kender vi som regel, som nævnt, en del til i Danmark. Men jeg synes, du hører til den, der udfører dette erhverv på den mest modbydelige og usympatiske måde. Tak fordi du lyttede.